I Industrimuseets maskinhal. Det her var hjertet i elforsyningen i Horsens tidligere. I dag så er det rammen om Industrimuseets samling af motorer. Nu står vi her foran en lidt speciel opstilling, som vi har ude fra Søvin Mejeri. Ude på Søvin Mejeri, der anskaffede man i slutningen af 1800-tallet en Pås og Larsen Petersen dampmaskine, sådan som mange andre andelsmejerier gjorde i slutningen af 1800-tallet. Pås og Larsen Petersen var en stor horsensiansk dampmaskineproducent. Her på Søvin Mejeri, der var man glad for dampkraften, og i starten af 1900-tallet, da mejeriet blev større og fik mere behov for kraft, så udvidede man med den lille Donkin dampmaskine importeret fra England her ved siden af. De her to dampmaskiner kørte så sammen og trak mejeriet, og det fungerede fint i første del af 1900-tallet, indtil vi kommer op til tiden omkring 2. verdenskrig, hvor behovet for kraft igen blev større. Her fik man så muligheden for enten at skifte dampmaskinerne ud med dieselmotorer. Det var den ene mulighed, men den var mejeristen på mejeriet ikke meget for han var så glad for den stabile kraft, som hans dampmaskiner havde leveret. Så han valgte i stedet at investere i en dieselmotor, som trækker en dampmaskine, sådan at han kunne køre videre med sine to små dampmaskiner, som han var så tryg ved. Og sådan kørte det faktisk indtil 1960, hvor der kom en ny mejerist og syntes, at det var en fuldstændig håbløs opstilling.